Hej YouTube. Hej YouTube. Goddag XP nu. Gaming her. Yep. Og nu vi skal griffe igen. Griffe. Griffe. Hundekrise. Vi er herude i sådan en latterlig skov eller noget af den stil. Det kan lige prøve Og at gøre nu sådan skal vi her. høre lidt støj i baggrunden. Ja. Det er sikkert mig. Det er mig. Det er mig. Det er min mor. 100% mig. Nej. Hov. Nu holder du munden. Det er jo min baggrund. Det er min lille søster, nu tuder hun. Tude 80. Jeg bare vil have noget TNT. Ja, eller jeg bliver nødt til lige at slukke min mic. So Ja. sorry. Det er fint. Så kunne vi lige så godt være med i Griefbusters. Så er det bare kommet og sagt alt muligt. Busted! Eller noget. So your mama is busted. So. Sådan der. Okay. Nu vil jeg gerne se, hvad der er hernede. Det er lapis. Dejlig lapis. Det er en ret sjov lege med. Og hvornår kommer den der tilbage? Ham der. Sorry for, at jeg bliver nødt til at slukke min mic. Nu kommer han tilbage, hva'? Woo! Okay. Prøv at høre. Nu ser vi, hvem der har en dårlig mic. Mig eller dig. Fordi du slukker din mikrofon, så ser vi på, hvem der har en dårlig mic. Det ved jeg ikke. Det er mig. Det ved jeg ikke. Vi ser det i videoen, når det er videoen er Jeg tror, det er mig, der har en dårlig mic. Nu holder du mund. ja. Okay, hvad? Okay, det tager lidt ret lang tid at grief det her. Ja. Det er gode ved det. Vi har 33 lapis. Allerede? Ja. Vi har mega meget gearudstyr. Ja, men vi har sgu også over 64 blok gear derhjemme. Jeg synes, når det er, vi slutter af, inden vi lige slutter af, skal det da lige se vores house. Skal det lige se os house Vi her? skal på en økse til at ødelægge træ her. Min økse, den virker ikke til 3 med. Nå. Eller noget, tror jeg. Og der er kage. Kage, det er bare vildt godt. Gør det. Flot, men jeg bliver desværre nødt til at ødelægge den nu. Jeg er jo ikke griefing. Tror du, vi har griefet nok nu? Det er jeg ikke. Jo, men hvis vi har det, så kan du ikke bare lave sådan, at vi lige laver sådan en skrive vi lige skriver Ikke nu, venlig. Vi skal lige gøre noget hurtigt. Og det er anden grief episode, det der. Det her, vi spiller nu. Dude. Jeg kan høre lidt ego, tror jeg. Ja, men so sorry. Jeg skal nok love jer for det fikser snart. Ja, det er helt fint. Og så sorry for lag. Vi ved godt, der er lidt lag, men